Ja, jeg synes, det har været en super god dag. Hej. Hej. Altså, det skal være en rigtig god kamp. Det satte vi på i hvert fald. Alt det gør vi. Hvordan kan det være, at I er her i dag? Ja, det er jo fordi, vi har sæsonkort, og så vil vi være heldige. Hvis man er der 100%, så har man chancen for at blive trukket ud. Og vi har glædet os rigtig meget den seneste uge, så det bliver spændende. Vi er sæsonkortholdere, kommer for Åbenrå og nyder at komme til fodbold heroppe. Det er rigtig dejligt. Hvad tænker du om den her første leg? Jeg har så travlt med at sidde og kigge på reservespillerne, jeg næsten ikke ser kampen. Det er spændende i sig selv. Tror du målet går med anden leg? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Det ved jeg. Det regner vi med, ikke, Jonas? Jeg er jo optimist. Det er sjovt at som sagt komme tæt på spillerne. Det har været rigtig sjovt. Det kan vi huske nogle dage nu. Så fortsæt endelig med det. Jeg synes, det er en god idé. Jeg tror, vi skal selv på. At vi vinder på sådan der mod Barcelona. Det vinder vi. Det vinder Anders. Ja, og det er naturen hjem til jo hele vejen til Europa. Det bliver okay, trods af det her. Det bliver okay. Det var en rigtig fin oplevelse, så der er ikke noget. Så selvfølgelig er vi lidt skuffede, men vi kommer igen.